podcast fra Arrow. Velkommen til Innovators Club. Rigtig god fornøjelse med dagens episode. I denne podcast vil vi diskutere fordelene og use cases for VMware Cloud på AWS, både generelt og med danske øjne. Vi vil også undersøge, hvordan denne service kan hjælpe virksomheder med at forbedre deres agilitet, reducere omkostningerne og få mere fleksibilitet i håndteringen af deres IT-infrastruktur. Mit navn er Theis Andersen Samsi, og jeg er Technical Business Developer hos Arrow SAS. VMware Cloud er en service, der giver kunderne mulighed for at køre VMware software-defineret datacenter på Amazon Web Services infrastruktur. Med denne service kan kunderne nemt flytte deres workload mellem deres on-premise datacenter og AWS-skyen, mens der opretholdes konsistens i forhold til netværk, sikkerhed, politikker og administration ved hjælp af fælles instrumentering på tværs af infrastrukturen. Et software-defineret datacenter, også kaldet SDDC, er en infrastruktur, hvor alle komponenter kan styres og administreres via software. SDDC giver mulighed for centraliseret styring og automatisering af IT-ressourcer, hvilket øger fleksibiliteten og reducerer omkostningerne. En af udfordringerne, som mange virksomheder står med, er, hvordan de nemt kan udnytte de fordele, der er ved at placere dele af deres infrastruktur i skyen og eksempelvis udnytte funktioner og services, der allerede er tilgængelige hos f.eks. AWS. Det kan også være, at man står over for at skulle opretholde krav om geografisk redundans infrastruktur eller har strenge sikkerhedskrav, f.eks. i forbindelse med den netop offentliggjorte NIS 2. Og her er en af fordelene ved VMware Cloud på AWS netop muligheden for nemt at flytte workloads mellem on-premise datacenter og skyen. Det kan gøres uden at skulle ændre noget i applikationen eller den underliggende infrastruktur. Man kan tænke om sikkerheden nu også er højere i skyen, men netop fordi sikkerheden er designet med ind i løsningen, oplever langt de fleste virksomheder at få skærpet deres sikkerhedsprofil ved at anvende VMware Cloud på AWS. En anden fordel er muligheden for at skalere ressourcer op og ned efter behov. Dette kan gøres på få minutter, hvilket kan være gavnligt for virksomheder, der har svingende behov. Derudover kan denne service også hjælpe virksomheder med at reducere deres omkostninger ved kun at skulle betale for de ressourcer, de rent faktisk bruger. En af de vigtigste use cases for VMware Cloud på AWS er Disaster Recovery. Med denne service kan virksomhederne nemt replikere deres on-premise datacenter til skyen og få mulighed for hurtig failover i tilfælde af nedbrud. Dette kan hjælpe med at minimere nedtid og reducere risikoen for datatab. En anden use case er for DevOps. Med denne service kan virksomhederne nemt starte nye miljøer op i skyen og teste deres applikationer uden at skulle investere i yderligere hardware. Så for at opsummere, er VMware Cloud på AWS en service, der kan hjælpe virksomheder med at forbedre deres agilitet, reducere omkostningerne og få mere fleksibilitet i håndteringen af deres IT-infrastruktur. Hvis du vil vide mere om, hvordan du kan komme i gang med at udnytte fordelene ved VMware Cloud, og hvordan det kan gavne din virksomhed, så tag fat i din VMware partner, eller tag fat i mig eller din Arrow kontaktperson, så står vi klar til at hjælpe dig. Hvis du som partner vil vide, hvordan du kan få adgang til VMware Cloud på AWS og tilbyde dine kunder flere muligheder, så kan du finde mine kontaktoplysninger i show notes på denne podcast. Mit navn er Theis Andersen Samsi. Tak fordi du lyttede med. Husk, du kan finde links og mere materiale i podcastens episodebeskrivelse. Tak fordi du lyttede med. Ha' en skøn dag. Har du ønsker til en podcast, vi endnu ikke har lavet, så send os en besked.